Jeg var vist nok kun 10, da jeg første gang lyttede til Tommy Steen. Og jeg stillede mig op foran spejlet og sang, kopierede hans hår og hans smil. I got a handful of songs to sing you. I got a heart full of love to bring you. Var det sådan, det startede? Ja, det må jeg sige. Det var et kulturschok for mig i hvert fald, da jeg første gang så Tommy Steele. Det var helt forrygt. Jeg aner ikke, hvad det var, der skete, men der var et eller andet i kroppen, der rørte sig. Jeg måtte simpelthen være Tommy Steele på en eller anden måde. Og så havde jeg en badminton catcher og et stort spejl. Og så stillede jeg mig ud foran spejlet, og så legede jeg Tommy Steele. Det ved, hvad vi kan lide, men når vi er fri, er så længe vi er. Historien om Kjeld og Hilda Heick, der blev kærester allerede i skoletiden, er også et stykke usædvanlig showbusiness-historie. Men selvom de flettede fingre allerede dengang, fik Kjeld tid til at tage en læreruddannelse og starte sit eget pigtrådsorkester, som det hed i 1965, for at tage kampen op med Peter Belli og rivalerne, Defenders, Hitmakers, Lollipops og de andre navne på den tids danske rockscene. Og det lykkedes dem faktisk at vinde Danmarksmesterskabet i pigtråd i 1965. Vi har jo kun et liv. Og den drøm, du deler med mig. Men det var året efter, at Kjeld og hans Donkeys blev folkeeje med en ny udgave af en gammel kær dansk slager ved landsbyens gadekær. Den blev nummer et på hitlisterne i 1966 i månedsvis. Siden gik det slag i slag. Kjeld og Hilda gik hånd i hånd, og Kjeld begyndte at skrive og oversætte tekster til hele den sværm af navne og flere til, der var til 100 års fødselsdag. I 1976 besluttede Kjeld og Hilda, at de også ville være sammen professionelt, og det blev til en af landets populæreste duoer. Så kom Grand Prix-tiden, hvor Kjelds første store triumf blev teksten til Tommy Seebachs Disco Tango. Kjelds uovertrufne Grand Prix-karriere var begyndt. Og i de allerseneste år har de kastet sig ud i et revy-eventyr af de helt store i Nykøbing F med kæmpe succes. I 1996 fejrede de deres fælles 100 års fødselsdag i Falconer Teatret, og i den anledning bringer vi her historien om Kjeld og Hilda Heick. 100 år blev I til sammen i 1996, og det valgte de så at fejre med et show til fordel for Røde Kors og Red Barnet i Falconer Centret. Hvad fik jeg til det? Jamen, det var jo egentlig, vi har set så mange steder, når der er jubilæum eller rundt fødselsdag eller noget andet, så får man jo så mange flasker, så man skulle ud og lege et lokal bagefter for at stille flaskerne ind et eller andet sted. Vi har set utrolig mange gaver. Og så sagde vi til os selv, jamen det er jo helt vanvittigt, at vi skulle få så meget, når der kommer så mange mennesker. Tænk, hvis vi fik så meget, hvad skal vi gøre ved det? Vi må meget hellere bruge pengene på noget fornuftigt. Og det følte vi, at det her, det var lidt mere fornuftigt. Der var nogen, der havde mere brug for det. Ikke den. Så blev I jo hyldet af kunstnere og venner fra nær og fjern og en propfyldt sal. Hvad betød aftenen sådan for jer, når I tænker tilbage på den? Det var en utrolig aften. Altså, jeg tror ikke, vi egentlig havde gjort os klart på forhånd, hvilke følelser det ville fremkalde. Jeg kan da tydeligt huske, da hele salen på et tidspunkt rejste sig op og hyldede os. Ja, det gjorde... Altså, det trak der var et eller andet, der... Det gjorde det. Jeg vil da også godt indrømme, da vi startede på det show, eller tankerne om det, så sagde vi til os selv, jamen er der nogen, der overhovedet vil være med? Og kommer der nu også nogle mennesker? Altså ting, som sidder i Falconer Center, der er ikke nogen, der vil synge, og der er ikke nogen, der vil komme. Vi sidder måske med 200 mennesker, men det blev altså så slet ikke resultatet, og det var dejligt. Det var helt vidunderligt. Det var fantastisk at mærke, først og fremmest den opbakning, der var fra kolleger, som sprang til at sige, selvfølgelig vil vi da være med. Det er da altid idé. Og så derefter, at billetterne var solgt i løbet af 0,5. Det var skønt. Kære Hilda, har man jer som venner, så har man aldrig helt fortabt. Tak skal I have til jer. Fortsat god fornøjelse. Jeg håber og tror, at når du engang bliver stor, findes der en ny og bedre jord. Hvor er Carina? Du har rømmet for dig. Du
Kjeld, i første omgang, der var det vel egentlig en tilfældighed, der førte dig og dine Donkeys ud i den danske slager, var det ikke det? Der skete det, at vores producer fik en eller anden vanvittig idé om, at vi skulle prøve at synge en dansk sang. Og gerne en gammel dansk sang, som vi lavede om til sådan lidt hen i pigtrådsgenren. Og jeg kan huske, at jeg fik en ordentlig stabel af noder, som jeg skulle igennem, og jeg sad og klimprede mig igennem på klaveret. Og pludselig så kom jeg til en sang, der hed Ved Landsbyens Gadekær. Og der var et eller andet ved den, jeg synes, den er nu meget sød, den her. Og så prøvede jeg at sidde og arrangere lidt på den. Den var jo 3/4, og pigtråd, det var ikke rigtig 3/4. Det skulle laves om til 4/4. Så vi lavede en start på den, der var i den oprindelige 3/4 takt, og så gik vi altså over i sådan mere pigtrådsrytme. Og der skete jo så bare det, at da pladen kom på gaden, så væltede den alle hitlisterne. Vi oplevede at slå selveste Beatles af førstepladen. Jeg sang rock, indtil Beatles kom rigtig vind. Så fandt jeg melodien, der slog Beatles af pinden. Ved landsbyens gadekær, der mødes han og hun. Hun byder sin hjertes glæd, sin friske røde mand. I aftenen stille fred, man aldrig om den ser. Hvornår var det egentlig, du faldt for Kjeld Hilda? Det gjorde jeg sådan for alvor i 1961. Det var næsten lige, da han var begyndt at tage de første 3 greb på gitaren. Og han var inviteret med, fordi han... Det var jo ikke kun på grund af de 3 greb. Nej, det var nok ikke. Jeg havde gået i skole sammen med ham, og synes, han var forfærdelig drillepind. Og så var vi blevet skilt og fra hinanden, fordi vi kom i hver sin klasse. Og ja, så havde han til kusine inviteret ham med til en fest, fordi han var så høj. Så der var så mange høje piger i vores klasse, så det var så fint, at han så kom med. Skulle danse lidt med de høje piger. Det er min chance her i livet, jeg var høj. Men for det første kan han ikke fordrage at danse, og for det næste, så trak han jo så hjem med mig, med cyklen imellem os altså. Fulgte mig pænt hjem til døren. Jamen, jeg drager nogen med. Ja. Mm. Ikke nogen og det blev kone. Så starten på, ja, hvad bliver det nu, 35 år, ikke? Ja. Ungdom og kærlighed. Har du nogensinde så været jalousi i sådan et Danmarks lykkeligste ægteskab? Selvfølgelig, det er da lidt svært ved at tage alle de piger, der rendte efter ham og ville kysse ham og kramme ham og sådan noget, der da jeg var ung. Ikke? Jeg synes, det var lidt besynderligt at stå sådan ved siden af ens kæreste, og så er der en hel masse piger, der suser hen og kysser ham og tager i ham og holder om ham. Og... Jeg synes ikke, det gjorde noget. Altså. Synes du, det er sjovt? Jeg synes ikke, det generer ikke mig. Altså. Kjeld Haik, han skrev mange af mine gamle danstopslager i Danstoppens velmagtsdage. Og en dag, da jeg var i studiet, bare 13 år gammel og skulle indspille min første plade, så var Kjeld også i studiet. Og han var mit store idol. Jeg beundrede ham meget. Og jeg spurgte min pladeproducer, kan jeg ikke nok få lov til at overvære en pladeindspilning med Kjeld? Og det kunne jeg også godt få lov til. Men så var der ikke noget med pjank og pjat. Det var om at være stille i studiet. Og jeg blev så stillet over i det ene hjørne med høretelefoner på. Og så stod jeg bare der stille og roligt med store forelskede øjne og kiggede på Kjeld, da han indspillede Vi skal gå hånd i hånd. Og lykkelig var jeg. Hvad var det egentlig for noget musik, så, bortset lige fra Tommy Steele, I lyttede til og lod jer inspirere af dengang, I var unge? Det var meget forskelligt for os to, ja, det var i hvert fald, fordi jeg var til Tommy Steele, som sagt, og Elvis Presley, Cliff Richard, Pat Boone, The Shadows og Hilda var... Ja, det var sådan... Det var den danske musik. Det var Rakel og Steni og Birte Wilke og Dario Campo Otto og så Clifters. Ja, se, der kom jo noget, fordi... Det kunne vi blive enige om.
Ja, det kunne vi efterhånden, fordi jeg sagde jo, da jeg hørte Clifters første gang, at The Shadows, de er nu bedre. Så fik Hilda altså lukket mig med til en koncert i KB-hallen med The Clifters, og jeg indrømmer, at jeg overgav mig blankt. Der var en gang, specielt i 60'erne og 70'erne, det ikke var så fint at være hike. Det kunne man så se i anmeldelserne. Hvorfor tror I egentlig? Det ved jeg ikke, om det ikke stadigvæk er sådan. Det er det vel nok. Jeg må indrømme, at jeg går ikke så meget op i det efterhånden mere, om det er fint eller ikke fint, fordi der er sådan et mærkeligt snopperi omkring musikken. Jeg kan huske specielt en plade, vi lavede, hvor Kjeld havde skrevet 9 ud af 10 ting. Og pladeanmelderne gav den så mange øretæver og skrev, hvad fanden vil du synge Kjeld Haik tekster for, og hvorfor skal du det og det. Og så lavede Kjeld og jeg en klub, så vi lavede Kjeld Haik pseudonym. Og så lavede jeg en ny blade, og så skrev de samme anmeldelse, så skrev de, ja, Betty, sådan skal det være, mand. Det er en god tekst, mand, du har fået der. Hold godt fast i ham, pas godt på ham og sådan noget. Og det beviser jo lige nøjagtigt, at man dømmer folk mange gange på sit navn, og det må man ikke. Man skal tage kvaliteten. Her sidder jeg igen på min sengekant og tænker lidt vemodigt på det første kys, den første nat skal. Kom, lad som om det her er det første kys, den første nat skal. Kom nu og sæt dig ned og lad os glemme tiden. Bare glemme tiden. Jeg modtager 2 Grammy'er. Jeg tror ikke, det er rigtigt. Altså, man tror bare, man er inviteret ind som gæst i salen, og pludselig får man videre, at det var os, der skulle have den. Jamen, det er... Vi var i hvert fald meget glade for den. Så kan jeg jo vende tilbage til det her med det fine, fordi der skete jo det meget pussy, at der var en tv-udsendelse på TV2, Elevatoren, som absolut ikke ville have vores genre med i programmet. Men da vi fik en Grammy, så ringede de op og ville lige pludselig meget, meget gerne have os med i det. Så der er altså lidt snopperi også involveret i det. Så det kan godt være, at vi er blevet lidt finere nu. Det er nok nogen, der synes. Okay. Grand Prix
Hvad den betydet? Det har selvfølgelig betydet utrolig meget, fordi allerede det andet år, hvor jeg deltog, var jeg så heldig at lave et nummer sammen med Tommy Seebach, som gik hen og vandt Disco Tango. Og det er så blevet til, det er sket 9 gange hen ad vejen, og det er da klart, det har været en utrolig oplevelse hver gang. Fordi det også har betydet, at man er kommet ud uden for landets grænser og har set, hvad rører der sig andre steder i verden. Hvordan står man egentlig internationalt? Ja. Det synes jeg har været spændende. Og Disco Tango blev en klassiker. Du har skrevet andre klassikere også sammen med Tommy. Blandt andet en fødselsdagssang, der er sådan blevet en jubelsang, Hip Hurra. Ja, som ikke vandt Grand Prix, men alligevel er blevet en evergreen. Ja. Hilda, Kjeld særheder. Har han så nogen? Har nogle særheder? Jamen, han har da mange særheder. Det kan jeg jo slet ikke tid nok til at ramse op. Men jeg har vendet mig til dem, så jeg tror egentlig, sådan lige øjeblikket, så siger han, særheder. Jo, selvfølgelig har han nogen, men har nogen bestemt, du tænker på? Kjelds kulinariske kultur. Han er ikke så skarp i et køkken, men der var på et tidspunkt, hvor jeg læste til merkonom, så skulle han lave aftensmad. Og hvad laver man, når man er dansker? Frikadeller. Så ham og Annette, de skulle så lige rode nogle frikadeller sammen, og så forme dem. Og Kjeld kunne ikke huske, hvordan man gjorde for det. Men Annette sagde, det var noget med en stor ske, så han tog den største. Jo, men jeg har jo altid hørt, at det svinder, ja, når man, det svinder. Når man starter. Så Kjeld lavede simpelthen efter den største slev overhovedet, jeg havde i skuffen, der lavede han sådan nogle frikadeller, fordi de kryberne, de bliver stegt, havde han hørt noget om. Og da jeg kom hjem, så var det altså bare sådan nogle mobbedrenge og nogle frikadeller. Jeg husker dem endnu, og var de gode? Det var de, men der var ikke så mange til hver, vil jeg sige. Da vi var i Lausanne, vi maler byen rød i 89, og så skulle vi jo have en rigtig hyggeaften hele holdet, og vi skulle ud og have ostefondue. Det var noget, som Kjeld aldrig havde fået før, men det så han frem til. Og vi sad så alle bænket ved bordet, og ostegryden kom ind, og brød og det hele, og vi gik i gang. Den eneste, der ikke gik i gang, det var Kjeld. Han sad og kiggede på os andre, og så siger vi, Kjeld, skal du ikke have noget? Så siger han, nej, siger han så, jeg venter til kødet kommer. En tidlig søndag morgen, før solen den står op, der sidder jeg og tænker på hus og bil og job, på hvad jeg når i livet, og hvad det er, jeg vil, på hvad det er, jeg bruger livet til. Det er Jeg har hørt lidt om, at din tøjkultur afhænger lidt af, hvad en af dine gode venner giver dig på. Har du ikke selv nogen mening om, hvad du skal tage på? Egentlig ikke. Nej, jeg går ikke ret meget op i, hvad jeg har på. Nej, det må jeg nu nok sige. Det er først og fremmest Hilda, der bestemmer, hvad jeg skal have på. Fordi jeg kan altså finde på at tage de mest umulige ting på sammen. Og så siger hun, ej, hvad, du kan altså ikke gå uden for en dør, sådan som du ser ud. Og så, nå, gud, nå. Ja, nej, det går jeg ikke så meget op i, men jeg har altså heldigvis en kone, som går meget op i det, og så har vi nogle gode venner, som, hvor jeg optræder lidt for ham som Manny King en gang imellem. I mange år der har jeg haft fornøjelsen af at klæde Kjeld Haik på. Det startede egentlig på en sjov måde. Det startede i midten af 80'erne, hvor Kjeld besøgte mig i vores forretning i Randers, hvor vi skulle tage noget tøj ud, som han skulle have på til Grand Prix. Og rent faktisk så forelskede Kjeld sig i min private jakke, og han havde den med over til prøverne på Grand Prix, hvor den blev kasseret, fordi man mente, at den havde forkert lys, den havde noget sølv, og den var hvid, og den duede ikke. Og man skaffede en ny jakke, som så Kjeld, han gennemførte alle prøverne i, og men Kjeld han holdt den her i garderoben, så på selve Grand Prix-aften, da han skulle op på scenen, der tog han den forkerte jakke på med vilje, således han rent faktisk optrådte i min jakke. Hos Mr. Tyk kan du finde kontrakt, hvad du vil. Hvad vil du have? Boogie, boogie,
Pludselig kastede jeg ud i revy, og ikke bare som optrædende, men ved Gud også som revydirektør. Hvad fik jeg til det? Ja, eventyrlyst, tror jeg nok. Var det ikke det, Hilda? Jo, udfordring, du kigger på mig. Ja, det var din skyld. Det var min skyld. Jamen, jeg synes, det var spændende at få udfordring. Altså, det startede vi med i 86. Vi blev engageret til Aarhus Revyen. Og der var jeg indrømmer blankt, jeg var meget imod det, fordi jeg sagde, jamen revy, jeg aner ikke spørge om revy, det kan jeg ikke sådan noget. Men så går det jo, som det går i mange danske hjem, at pigen på en eller anden måde har det sidste ord, skulle jeg have sagt. Så et par dage efter begyndte jeg sådan at sige, hvad var det nu det der med Nykøbing? Det var lidt spændende. Ja. Altså det at få en udfordring, det er jo spændende. At man så måske brænder fingrene på det, det kommer man nogle gange til. Men hvis ikke man våger pelsen, så får man aldrig lov til at lave noget andet, vel? Lille Hilda er den effektive, som skubber hele tiden. Til os alle sammen. Ikke bare til Kjeld, men til os alle sammen. Og det er godt at have en mor i baggrunden. Hun knokler, render rundt med sine to indkøbsnet døgnet rundt, hvor der er papir i, kontrakter og madpakker og is og slik til os alle sammen hele tiden. Samtidig med, at hun siger, at vi når det ikke. Hun når det selv. Hun den, der først kan sine tekster. Og knokler på hele tiden. Og det er godt. Min mor, hun kan jo godt, selvom hun ser sød og rar ud og sådan noget, så kan hun altså også godt virkelig have temperament, der ved noget. Altså bølgerne, de går da højt ind imellem, og hvis min far, han har slappet lidt for meget af i et øjeblik, hvor min mor synes, at hun har haft travlt, det kan hun godt kunne have brugt en hjælpende hånd, så falder der nogle ret kraftige ord. Der falder også andre ting, faktisk. Der er da engang fløjet en gaffel igennem køkkenet, fordi min mor blev så tovlig på ham, så hun tog bare det nærmeste, og så kylede hun den efter ham, og nåede lige at dukke sig, og så bankede den ind i fryseren, så der kom en kæmpe bule i den, og de måtte have en ny fryserdør. Jeg tror, min far blev mest sur over prisen på døren. Hvis du siger natminister, bliver det til statsminister. Og når man siger hyggelshjelm, bliver det til cykelhjelm. Og hvis du siger hjemmefred, bliver det til fremmedhed. Og når man siger faldvøfter, bliver det til. Jeg lavede en speciel video til dronning Margrethes 50 års fødselsdag. Er I royalister? Ja, det tror jeg nok, vi er. Det må vi nok sige. Men det er jo selvfølgelig også helt afhængigt, og det tror jeg, det er for de fleste danskere vedkommende, hvem det egentlig er, der sidder som det kronede overhovedet. Og der synes jeg, vi har været utrolig godt tjent med Margrethe, og hendes far i øvrigt også, kong Frederik, som var en folkelig mand. Og det tror jeg, det står og falder med. Det tog nok 14 dages tid at få skrevet den tekst, men jeg er glad for den. Kjeld er høflig og meget taksom. Det fik vi engang at vide, fordi der var en gang, vi var hjemme hos dem, hvor vi kom med et meget, meget stort skindbælte med nogle frygtelige, grimme rinstene. Det lignede sådan et rigtig stort rockerbælte, og det rockerbælte, det har vi pakket vældig flot ind. Og da vi så giver det til Kjeld, så siger vi til ham, vil du ikke godt tage det på, når du skal ud og optræde sådan en rigtig, rigtig stor aften? Jo, med glæde, sagde han. Og så åbnede han det, og så han det, og kunne vi jo godt se, han så lidt mærkelig ud, men ikke mere, end han fattede sig lynhurtigt, fordi han ville jo gerne være den taknemmelige Kjeld, ikke? Så han står og siger, tusind tak. Hvad med fremtiden? Ja, yeah, vi håber, der er nogen, der gider at høre os lidt endnu. Vi synes, vi får unge til at pensioneres. Så vi håber, der stadigvæk der er nogen, der kan holde ud og høre på os. For vi har det jo dejligt med det, så det håber vi, der også folk har.